vanskeligt at få den ændret, da der kun er 7 kommuner, som bidrager, og 91 kommuner, som modtager. Som konservativ, så gør jeg ind for, at de stærke skal hjælpe de svage. Men udligningsordningen, den går for vidt. En kommune bør selvfølgelig have fordel af at skabe vækst. Lad mig afslutningsvis give jer de aktuelle tal fra loven. Omfanget af udligning nu, det svarer til, at vi betaler 9.000 kroner per år, uanset alder. I min lille familie, som er på 3 personer, så svarer vores bidrag altså til, at vi hvert år kunne hænge 27.000 kronesedler på juletræet. Vi vil også i år have et juletræ, og det når helt til loftet. Det bliver fyldt med julelys og med julepynt. 1.000 kronesedlerne, det magler vi til kommunale udligning.